Lav lige rundt. Mini. I er sammen. I er sammen nu. Det er godt spillet. Godt spillet. Du skal spille hende. Ja, jeg spiller med mig. Vi skal spille sammen jo. Så, 1-1. Nej. Jeg skal lige snakke til jer. Nej. Godt spillet. Nej, den er så hurtig, den der. Og jeg har dårlige fødder. Spil hende nu. Godt spillet. Nej. I snyder. Ja, den hopper jeg ikke på, den der, du. Godt spillet. Jeg lader også til svømning i dag. Jeg hader dig. Hej, jeg kunne ikke lave dulle. Nej! Nej! Nej. Godt spark.